Altså så velkommen til en video. I dag kigger vi på en af de måske mest forsvarsdygtige Minecraft-huse nogensinde bygget. Som I kan se her, så er der lava pits. Den kan overleve alle eksplosioner, og det er rigtig svært at trænge ind i. Der er redstone mekanismer over det hele, og det er rigtig smart. Det hele. Hej her. Og vel her. Jeg aner ikke lige, hvad det her er. Det er noget, han har arbejdet med. Ham, der har lavet banen, som også er YouTuber. Som jeg sådan set bare har lånt map, kan jeg sige. Nå. Men lad os da komme i gang. Godt. Men starter med at komme ind her. Der skriver han nogen bare overalt. Men hvordan kommer jeg ind? Nemt. Du smider en blok her. Den går ind i en dispenser. Og en bro åbner. Okay. Det er så med at skrue herover på det her. Godt. Nu er du inde, men jeg kender ingen måder at lukke den her på. Så det er jo ikke. Det er meget flot bygget udenpå også, faktisk. Jeg kan se her. Det er et hus på en måde. Når man kommer ind, så er der lidt mørkt. Så trykker du på den her knap, og lyset tænder. Den her del af huset. Men lad os nu sige, at en eller anden følger med dig over din smarte bro her. Forresten, lavaen den forsvinder også, hvis du brænder ned, så dør du ikke. Men hvad hvis der er en eller anden, der følger efter dig? Hvad gør du så? Nemlig, så gør du sådan her. Du kommer ind før ham, så du skynder dig at trykke på den her. Og jeg lægger nu, det er der en god grund til. Prøv at se det her. Pile flyver ud over alt, og skyder folk nu. Jeg ved ikke, jeg slukke den. Væk. Den vil simpelthen godt skyde alt inden for den her radius her, og det er utroligt så mange pile, der skyder. Prøv at se. Og det her, det er jo bare lige nu. Så utroligt, men rigtigt nok. Det er også sådan de fleste. Gør vi sådan lidt videre. Godt. Lad os fortsætte ind i huset. Her ser vi et helt almindeligt soveværelse. Ingen seng kiserne, men det kan lidt komme. Flot. Et mørkt køkken, som jeg kan se. Så river du den her, og så åbner det hele. Det er køleskab, som faktisk dur. Så du kan ikke trykke der, Men du skal, jeg ved ikke om du skal crouch. Nej. Men her er nemlig de her to blocks. Højre klikker du. Ja, så lægger der ting herinde i. Nu bare pile. Det er en skraldespand. Så her. Forsvinder det sådan en skraldespand. Den her duer ikke. Her kan du faktisk koge mad på. Og her. Nej. Jeg kan ikke åbne den der kiste nu. Sådan der. Godt. Det bliver puttet ind i ovnen, så skal du bare smide alt det her kød her. Så koger det automatisk og kommer ind i den her kiste. Så lad os lige vente og se, om det overhovedet virker. Overhovedet, om den virker.
Efter min mening ser det ikke ud til at du, men ja. Noget. Ikke mere. Men jo, der er med. Du sidder en blok. Her. Det vil bare være sådan der. Så lukker den sådan der. Åbner den. Men det er jo kun en blok derovre. Så hvordan kommer du videre? Der er en lille knap herinde, hvor du skal shift. For at trykke på og skulle denne her gerne åbne. Måske mig. Men jeg forstår ikke lige, hvorfor den ikke er åbne. Wow. Ja. Okay. Det er mig, der er dum. Skal herhen. Tryk. Løb herhen. Hop ned. Det er noget jeg ikke. Sådan der. Smart, ikke? Meget smart. Bare må komme op igen også. Godt. En dør her, så du kan se alt det redstone har lavet, og eventuelt fylde, det var ikke spilter, fylde din pil op, som du lige har skudt med. Meget avanceret faktisk. Ikke noget, som jeg nogensinde ville kunne bygge selv, men der er jo bare nogen, der er kloge nok til at bygge selv noget. Armor. Jeg ved ikke lige hvorfor. Her. Jeg synes bare lige en bunker. Her. Nu kommer vi til noget. Det skal jo være en bunkerformat til noget. Så hvis du nogensinde kommer ud for en atombombe eller et eller andet, eller du bliver angrebet, så er du altid herind og gemme der. Så meget smart. Han har gemt lys om bag de her malerier, og ja. Men så snart man trykker på den her, slukker alt lyset derinde. Ikke. Så du har ikke lyst til at være derinde. Okay. Så er kun den ene åbnet. Så har jeg ødelagt den. Det er længere. Jeg kan fikse den. Right. Nå, det er ødelagt. Det er meget godt. Så her en lille ekstra knap. Igen. Der er lys om bag det her. En lille ekstra knap. Så jeg kan lukke den igen ved at trykke på den. Ja. Tryk på den, så åbner den en lille gang herned til de lille hemmelige kælder. Men du kan ikke komme hjem. Det kunne man så. Det kunne man så, men så falder man herned og det. Men jeg kender tilfældigvis også koden. Og hvis jeg kan huske den, jeg sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Ja, det var vist det meget. Kan jeg bare lægge sådan her, ingen snyderi her. Så det bliver den bedste blok at bygge på nu. Sådan der. Og vi er herinde. Ham der er bygget her er rigtig. For helvede, det her. Han er rigtig vild med det her dispenser-lort. Så sådan der kommer det op. Sådan der kommer det ned. Og du kan skifte mellem dine armor. Smart. Og trampolin. Er det ikke noget, der til? Og små skabe, som du er ligesom køleskabet. Det var ikke meningen det.
stadigvæk det liv. Gad godt nok. Og... nej. Der. Det var den her ting. Masser af billeder. Jeg tror det var en elevator. Yeah. Utroligt. Hvordan har han lavet det? Jeg skal ned. Nedenunder. Ingen idé om hvad det giver. Tjui. Reklamerer meget på sin kanal. Men hov. Hov. Jeg vil gerne løbe her. Så vi kan se endnu et mystisk rum. Med etage. En farm sådan lidt. Ja. Yeah. Farm. Så bare lave fandme af den misfarve. Og hvad er der noget hemmeligt her? Jeg har aldrig været så langt i at se hvordan man gør ting her. Men nu siger jeg at der skal være noget hemmeligt. Så... ikke der. Ikke der. Ah! Ah! Her var knappen. Smart. Så kommer vi herind. En kiste. Ingen dag. Og der skal sætte inde. Smart. Så er der nogle dyr hernede. Og sådan lidt. Så. Jeg ved ikke lige om jeg ødelagde noget der. Det tror jeg. Nej. Sådan der. Nej, jeg ødelagde ikke noget. Okay. Endnu mere redstone herinde. Der bliver bygget meget redstone her. Prøv at se. Det er utroligt, at det bruger så lang tid på det her. Nej. Vi prøver at lægge ned igen. Så prøver vi at lægge op igen. Men nej. Er det 0? Ja, det. Vi prøver lige at teste vores mekanismer. Der lyser. Jeg tror egentlig det er sådan det. Der er det her hus her. Stadigvæk utroligt at jeg bygger sådan noget så stort. Skal jeg pludselig gå ud. Men det jeg vil vise jer nu, det var det her. Og jeg tænker nok nogle af jer gerne vil se, hvorfor jeg ikke mister liv, og jeg gør der. Og jeg kan tage ud af den der. Okay.
Der er også nogle gange, der lugter af bilpille her. Nej, det er ikke der. Det her. Ja, så lukker det hele igen. Den sidste ting er det her. Jeg skal lige vise, det er simpelthen nederst struck by lightning. Men tak fordi sådan noget som se det her fantastiske hus. Det er utroligt, at man kan lave med redstone. Så tak fordi så meget alle sammen. Vi kan lige prøve at lege en sidste ting herovre. Og så burde videoen også være færdig også. Koden er 3, 1, 4, 2. Jeg så ikke, hvad der skete. 3, 1, 4, 2. Så nogle indviklede mekanismer. Noget jeg aldrig så virkelig til at kunne forstå. Men tak fordi I så med sammen. Vi ses en anden gang. Hej hej.